og velkommen til denne video. I dag skal vi lære, hvordan man kører uden hænder. Og måske også, hvordan man kører med en hånd. Altså lige før jeg hørte jeg en flyvemaskine. Nå. Øj, hvor var det der nøj. Okay, lad os bare køre hen. Nå, vi starter måske bare med en hånd, ikke? Nå, her, okay. Sådan der. Når du er her, så har du din cykel. Du kører måske i et gear, du godt kan lide at køre i, som du synes er okay fart, som du føler dig tilpas i. Og så prøver du ligesom, også når du prøver at cykle, så prøv at stå op sådan her, få noget fart på. Og så imens du kører, så prøv at slippe ned her, mens du læner lidt mere forud og kommer lidt tilbage på sædet. Og så når du har gjort det, og har gjort det lidt tid, så prøv at holde den hernede og holde den her. Det kan også være lidt nemmere, når du ligesom kører på med en hånd. Så når du kører med en hånd, så skal du huske, at du skal holde fast på den her ene. Okay, jeg tror lige jeg kom til et blindt sted der. Men så skal du huske at holde med højre eller venstre. Hvis du er venstre hånd, så er du nødt til at holde sådan her. Så er det også lidt sværere for mig. Men når du er højre hånd, så holder du sådan her. Så kan du ligesom at snakke imens og det hele. Så derfor er det blive lidt nemmere, når det er. Så ser det også lidt fedt ud, når du kører med en hånd. Ja. Men yes. Okay, så nu er det, hvor du kører med ingen hænder. Hvis jeg de også gerne vil lære det, så tænker jeg, det ser rimelig fedt ud. Men det er også farligt. Og det har jeg lært jo for ikke så lang tid siden at køre med ingen hænder. Men det er kraftedeme også farligt. Så jeg skal nok også passe lidt på. Men det første I nok vil gøre, det er at I skal nok holde jeres hænder nede sådan her. Okay, han prøver også. Det kunne I nok se. Ja. Okay, jeg skal lige lade blære på. Nå, sådan I lærer det her. Kom lidt tilbage på sædet. Ligesom når I har en hånd, så kommer I tilbage på sædet. Så det I ved, det er, læner lidt tilbage, holder ligesom ind mod, og så prøv at gøre sådan her. Og så prøv at holde balancen lidt, og så prøv at komme op igen. Og så når du har ligesom kunne gøre det her, sådan her, så prøv når det er at holde balancen sådan her, eller bare sådan her. Og så for at få lidt mere balance på, så shit. Ja, den lige. Okay, det her det er lige op ad en bakke. Men så når du kører, så vil du ligesom holde din krop tilbage, ret ryggen, og så prøv at slippe lidt med hænderne. Og så prøv at holde enten på dine ben, eller ved siden af dine hofter. Det kan også. Shit, det er hårdt. Okay.
her. Men så når jeg er her, skal I ligesom også kunne kigge på rattet. Skal jo ligesom kunne kigge på rattet. Og så læn dig tilbage også her ved hofterne. Og så prøv at holde ved hofterne. Prøv at holde ved hofterne sådan her. Sådan her. Og så når du bliver god til det, så kan du også løbe. Og lave det hele. Så. Men hold den i et godt gear. Få den lidt op i fart også. Altså sådan. Chok. Lidt der. Ja, men sådan du gør. Men tak for at I så med på denne video. Ja. Vi ses i næste video. Hej.